har altid gerne vil rejse meget. Det kan være, du kan komme med en dag. Er der nogensinde nogen, der fortæller, hvor smuk du er? Du er da også meget flot. Tænk på noget. Skal vi ikke tage hjem til dig? Jeg ved ikke lige. Kan vi ikke bare snakke lidt? Jeg kan godt lide at snakke med dig. Jeg vil ikke bare komme for at snakke lidt. Vi får masser af tid til at snakke bagefter. Bliver du ikke lidt? Jeg skriver til dig. Hej. Hej. Du må lige undskylde, jeg kommer for sent at arbejde. Alt muligt. Det gør ikke noget. Jeg er også lige Skal vi til at komme videre? Jeg tænkte, om du ikke havde lyst til at sidde lidt? Jeg er træt. Kan vi ikke bare komme afsted? Læg venligst en besked. Hej. Det var bare fordi, jeg troede, du ville skrive tilbage til mig, så det var bare fordi, jeg tænkte, om du måske havde lyst til at mødes. Fordi jeg synes, det var meget hyggeligt at snakke med dig sidst, så det kunne være hyggeligt at mødes igen. Men altså, jeg forstår godt, hvis du er travlt, men du kan jo lige svare, når du hører det her. Hej. Det er bare det samme hver gang. Det er den værste følelse at sidde tilbage med. Du fortjener bedre. Det gør du. Altså, du er sød og sjov og klog. Jeg er bare så træt af, at jeg blev skuffet. Altså, jeg er glad for, at du kom i dag. Jeg ser frem til at lære dig bedre at kende. Ja. Altså, jeg går på HF. Og vi... Hvad synes du som sted? Altså, jeg går lige med at sige, at jeg har faktisk en